Hej Karin, jeg vil gerne fortælle noget om bevægelse med konstant hastighed. Og der har vi de her to figurer, som jeg gerne vil forklare noget fra. Vi ser, at det er TS-grafer for to bevægelser med konstant hastighed. Og de har hældningskoefficienten V0, som er hastigheden. Og så kan vi se, at forskellen på A og B er ligesom, at A starter i 0,0, mens B-grafen har en skæring med y-aksen, som hedder S0. Og da hastigheden er konstant, er både momentanhastigheden, som Solvej fortalte om, og middelhastigheden, som Frederik fortalte om, for et hvert sådan tidspunkt eller tidsinterval, det er lige med V0. Okay. Og som Solvej forklarede, så er V0 i lige med S mærke af t. Så stedfunktionen st er derfor en stamfunktion til konstanten V0. Heraf og ud fra de her to grafer kan vi så lave et udtryk, der beskriver bevægelsen med konstant hastighed. Og den får stamfunktionen, som vi ser hernede, som hedder s af t i lige med V0, som er hældningen, gange tiden, plus S0, som er skæringen med y-aksen. Ja, og så vil jeg godt gå videre til nogle eksempler. Her har vi så eksempler fra øvelse 4.1, hvor vi har nogle figurer, som viser TS-grafer for tre bevægelser med konstant hastighed. Og vi ønsker så for hver af de her at finde stedfunktionen st. Okay, det vi gør er, at vi gerne først vil finde V0, som altså er hældningen. Og det gør man ved, at vi har to punkter. Jeg har valgt det, der hedder 0,0 og det, der hedder 10,50. Og de indsættes så her i den her ligning, som Frederik fortalte om. Og vi får så en hastighed på 5 meter per sekund. Og da vi skærer i 0,0, er der ikke nogen S0-værdi, så stamfunktionen bliver bare, lad os se, det her med. Ja, så vil jeg godt gå videre. Og her har vi så en lille variation. Vi finder hældning på samme måde, og får så en hældning på 4,17. Men så skærer den, i stedet for i 0,0, så skærer den herop på y-aksen, så vi får selvfølgelig vores S0-led, som bliver plusset på, som så er 50 meter. Ja, og hvis vi nu har en graf, hvor hældningen er negativ, så er det heller ikke noget problem. Fordi hastigheder kan nemlig godt være negativ, i modsætning til hvad fart kan. Så her, der gør vi det på helt samme måde. To punkter, finder hældningen. Og den er selvfølgelig negativ, fordi grafen ligesom går modsat vej. Og indsætter bare udtrykket, så vi får den her stamfunktion, eller stedfunktion, for meget matematik. Ja, så vil jeg godt bevæge mig videre, hvor vi har et eksempel på en anden opgave art, hvor vi har stedfunktionerne, og så ønsker at tegne graferne for bevægelserne. Og det har jeg så forsøgt at gøre her ved hjælp af Maple. Vi ser, at den har en hældning på 2 meter per sekund. Altså skal den når, vi kan sige, at så når den vi går 10 ud af x-aksen her, så skal vi ligesom gå 20 op. Lige bare, ja. Og det kan vi så se, den gør. Og den måde kan vi så lave vores graf, og så det samme med, og den sker jo så i, 0,0 hernede, så der er ikke noget b-led. Og her, der har vi så negativ hældning, så den går selvfølgelig den anden vej, og så skærer den i minus 12, som er heroppe. Så det er også en måde at have en opgave på. Ja. Og så vil jeg godt fortælle noget om Newtons første lov, fordi det er ret vigtigt i forhold til bevægelse med konstant hastighed. Og man skal altid starte med at definere en bevægelsesretning, og det er, som de her fartstriber angiver, mod højre. F op og ft er den samme. Man kan sige, at de sådan ophæver hinanden. Altså den der og den der. Fordi der ingen bevægelse er i op- og nedgående retning.
Så derfor ophæver de hinanden. Og når vi så bevæger os med en konstant hastighed på en linje, er den resulterende kraft ifølge Newtons lov 0. Og den resulterende kraft er, den samlede kraft, der er, som påvirker vores genstand. Altså må F modstand og F træk også ophæve hinanden. Så, men hvis vi nu ser på, at hvis F træk er større end F modstand, og F er altså sådan, kraft, så vil genstanden have en acceleration. Altså hvis F træk er større, det vil sige, at den får en større og større, den accelererer. Og den har så en konstant acceleration. Og hvis modstanden er større end F træk, vil genstanden faktisk have sådan en aftagende hastighed. Ja, og det var sådan lidt om Newtons første lov, som altså har betydning for bevægelse med konstant hastighed.